Japanske rollespil er efterhånden lidt en sjældenhed, særligt de storslåede, dyrt producerede af slagsen. Til de af os, der stadig har en enorm kærlighed til genren, er der dog heldigvis de lidt mindre storslåede af dem, og i den boldgade er det svært at komme udenom den efterhånden enorme Tales of-serie. Hele 17 spil er det blevet til siden Tales of Phantasia fra 1995. Dengang var markedet for japanske rollespil proppet, og det er måske derfor, at jeg personligt ikke har spillet særlig mange af dem. Men nu, i en tid, hvor der nærmest ikke bliver udgivet nogen japanske rollespil, så er der god grund til at kigge nysgerrigt på Tales of-spillene, og se, hvad den her gammeldags genre har at byde på i 2017. I år hedder det Tales of Berseria, og en historie om død, sorg og uudslukkelig hævntørst. Nå ja, mega meget anime. Ja, yeah, Tales of Berseria er noget nær det mest anime, du overhovedet kan finde på din PlayStation, og det mener jeg på den bedst tænkelige måde. Lige fra spillets fabelagtige intro, komplet med 2D-animation og en sweet J-rock-sang, til den generelle æstetik og melodramatiske fortællestil, så er Tales of Berseria dybest set en anime-serie på spilform. Det vil garanteret være turn-off for nogle af jer, men for de af os, der elsker anime, er det et kæmpe plus, for Tales of Berseria bevæger sig hjemmevandt og uhyre elegant i den her stil, og det klæder spillet virkelig godt. Men inden jeg kommer for godt i gang med at rose spillets styrker, så lad os starte med dets største svaghed. For det her er en enorm hindring, du er nødt til at være villig til at se udenom, inden du investerer hele månedens Naruto-budget i spillet. Tales of Berseria er virkelig, virkelig ikke et flot spil. Skal jeg være helt ærlig, så ligner det et grimt PS3-spil det meste af tiden. Den flotte stil og de veldesignede karaktermodeller gør en del for at redde det, og enkelte scener i spillet er faktisk ret pæne, men for det meste vil du være forbavset over, hvordan man overhovedet kan lave et spil, der ser sådan her ud i 2017. Udover at være decideret grimt, så er spillets miljøer også både små, snævre og nærmest tomme meget af tiden. I stedet for en stor åben verden er alle de Tales of Berseria bygget op af forholdsvis smalle og meget lineære korridorer, hvad end det er byer, dungeons eller udendørsmiljøer. Men hvorfor er det så lige, at Tales of Berseria er godt? Jo, det er det ganske enkelt, fordi historien og i særdeleshed karaktererne er suverænt velskrevne. Det her er en sjældent dyster og trist historie for genren, hvor i vores naive og søde heltinde tidligt i spillet oplever en enorm tragedie og et voldsomt forræderi og indespærres i 3 år. Efter at være flygtet fra fængslet, sætter hun sig for at få sin hævn, koste hvad det vil. Det er en anelse atypisk for genren at følge en hovedperson, der uden de store overvejelser er villig til at lade uskyldige civile dø, bare så hun kan nå sit mål. Og det er både forfriskende og velskrevet nok til at give den ellers forholdsvis simple hævnhistorie ben at gå på i de ca. 50-60 timer, det tager at gennemføre. Derudover er spillets mange andre karakterer overraskende godt skrevet, og især et par af dem stikker ud som værende nogle af de bedre karakterer, jeg har haft fornøjelsen af at tilbringe tid med i rollespil på det sidste. De mange mellemsekvenser, både de 3D og de flotte 2D-animerede af dem, giver spillets i forvejen stærke fortælling en vægt, der sørger for, at du aldrig glemmer, hvad der foregår, eller mister lysten til at fortsætte. The Crybaby Exorcist. I wasn't crying! Men det er til gengæld også heldigt, for uden en stærk historie havde det været lidt svært at kæmpe sig igennem Tales of Berseria. Udover den grimme grafik har spillet nemlig også nogle rimelig alvorlige gameplay-problemer. Ikke nok med at være proppet med overvældende mange, ærligt talt unødvendige systemer, så er spillets kerne-gameplay desværre nemlig lidt kedeligt. Tales of-spillene har altid været kendt for real-time-kamp, ikke turbaseret, og Tales of Berseria er her ingen undtagelse. Men selv bare 10 timer inden i spillet er man allerede begyndt at blive træt af de mange generiske kampe i spillets halvkedelige lineære dungeons. I en sådan grad, at man begynder at gøre, hvad man kan for helt at undgå kamp. Det skal siges, at spillets bosskampe er noget sjovere og mere involverende, men når det meste af ens tid i Tales of Berseria går med at løbe igennem dungeons, er det lidt problematisk, at det ærligt talt ikke er sjovere, end at jeg konstant prøver at skynde mig igennem det, bare for at komme videre til det næste vigtige øjeblik i historien. Jeg har dog ikke svært ved at anbefale Tales of Berseria, hvis du er fan af genren eller af serien, for det er et af de bedste Tales of-spil til dato, men det er en anbefaling, der kommer med nogen forbehold. Hvis du kan se ud over dårlig grafik og et lidt kedeligt gameplay-loop, så gemmer der sig en virkelig velskreven historie med vildt gode karakterer her. Men den er gemt bag en desværre middelmåde i produktion. Titles! Titles! Are you a turtle demon or something?